tænker sensualitet, det her. Ja, fordi... Ej, du bliver ved med det her. Det er da enormt... Det er virkelig lækkert arbejde. Det er da ukreativt. Jeg vil altid slippe den bag. Ja, jeg vil hellere tage for meget. Ej, det er sjovt, hvis man trykker over, så bliver den sådan helt ren. Ja. Det er sgu art, det her. Det er. Prøv lige her, prøv lige her. Det er skide flot. Ja. Det er et tarmsystem. Det er et tarmsystem. Det er... Lige se, det er elefantens tarmsystem. Det er fedt, når man laver det der store der, synes jeg. Wow, det er lang tid, siden jeg har prøvet at lave en hjerte. Jeg tror altså godt, vi kunne tjene penge på det her. Det er, han udlægger bare det.